Hej alle sammen, nu vil jeg vise mit fyrværkeri 2012-2013 til kl. 12. Godt være, der kommer noget andet også, men i hvert fald til kl. 12 til at starte med. Jeg har 2 3-tommers Børkop bomber, eller hvad hedder de rigtigt? 3 guldbukader til røde spiger, sådan det må bomber, jeg tror. Faktisk det er Fireworks Danmark, men det er det samme Børkop og Fireworks Danmark. Og det er 69 gram nem i dem. Ups. Så har jeg 4 Zin 905 raketter. Og de er jo max loaded 75 gram. Så har jeg 2 professionelle bomberør. 45,8 gram mener jeg der er i dem, og de er super gode. 2 af. Og så et andet 8 skuds 30 mm bomberør. Og så til mine batterier. Jeg har et Cobra professionelle, i mener det hedder Yamaha 2, med 241 gram krudt i. Jeg har et granatbatteri, det fik jeg gratis derude. Det er 30 mm, det her ved jeg, og det er med 183 gram krudt. Snyd, det kunne ikke handle. Nå, skadet jeg ikke lunde. Nej, det er så fint ud. Et Kina batteri. Hvad hedder det? Wowhan tror jeg det hedder. Og der er 256 gram nem i det. Og det er 61 skuds. Det første var 18 skuds, og det næste var 10 skuds. Så har jeg et 5-star batteri. Også 30 mm. 26 skud. Og der er 174,4 gram i det her. Så har jeg krysantemum-bomber, eller Fireworks Danmark 16 krysantemum-bomber. 16 skuds. Der er 200 gram i, mener jeg. Ja, der er 200 gram i. Så sådan et batteri, der ved jeg ikke label der forladt. Jeg ved ikke hvad det var for et. Det hørte med til et sortiment. Så det er en overraskelse. Og så har jeg et Fireworks Danmark Pony Penny 40 skuds vinkel batteri. Og der er 380 i, tror jeg. Mener jeg. Kan man lige tjekke? Lige et sekund, hvor fanden står det henne? Det er 390 gram i, ja. Og det er 20 mm, står der. Og det er 25 mm. Det der. Det var hvad jeg havde til kl. 12. Husk at subscribe, der kommer en masse test. Tak.